Hej og velkommen til den her video. I dag har jeg min ven Jonas med. Hej. Og i dag skal vi spille Gran Turismo. Det er rally driving simulator sport. Det er Jonas' første gang. Er det ikke rigtigt, Jonas? Jo. Ja, så lad os komme i gang med det. Start den her bil. Let's go. Og så må I lige skrive i kommentaren, om I vil se mere af det her. Hvad for en bil skal vi tage? Vi vælger selv. Ja, det gør vi. Og jeg spiller på rette pedal, det kan I lige se. Bam. Jeg tror, tag den. Så tager jeg den med. Og jeg tager manuel. Jeg vil nok råde for dig, Jonas, til automatic, fordi manuel det er lidt svært at forklare. Så begynder vi. Og jeg kommer i gearstang selvfølgelig. Det er også bare sjovt. Og hvis I gerne vil se en video, hvor mig og Frederik spiller farming på et tidspunkt, så skriv i kommentaren. Nej. Det er mig, der er herovre, og det er Jonas, der er her. Oh shit. Det er lang tid siden, jeg spiller det spil. Går jo. nu skal jeg huske at like og subscribe til Frederiks kanal. Ja, også lige til Jonas, han hedder Jonas Corona 500. Han laver også nogle gode videoer. Jeg har lagt en video ud, der er noget med FIFA at gøre. Hvis man godt kan lide til FIFA, så må man altså lige huske at like lige og like og subscribe derhen. I skal også nok få nogle Fortnite-videoer på et tidspunkt. Jeg kan ikke lige huske, hvordan man gør det. Nu er en bane foran dig. Ej, Jonas! Det var godt dejligt, hva'? Jeg skal stikke sådan her. Nu er en bane foran dig. I kan se heroppe, der er rundt vi. Nej! Jeg skal virkelig koncentrere mig mere. Og Jonas har en lillebror,
Han synes jeg også lige skal gå ind og kigge på. Han hedder Tobias Sifang. Ja. Nu tager jeg lige pinstop. I synes, I går ind og se mig og Victors kanal, som hedder Victor og Jonas. Så vil jeg se en af mine venner. Ham synes også, I skal gå ind og kigge på ham. Han er også en god YouTuber. Nej, jeg skal ikke træde her. Fordi jeg er færdig. Okay. Ja, jeg vandt. Jeg kom på førstepladsen, som man godt kan se. Det var bedre. Nu skal vi vel bare... Skal I ikke prøve at køre sådan lidt mere rally-stil i det? Nej, det skulle jeg ikke have gjort. Skal vi prøve det, Jonas? Det er sådan en sandbane. Ja, det er fint. I kan lige se min garage, eller mit hjem, eller hvad det hedder. Mine biler. Det er faste biler, jeg har. Har alle dem her. Har sådan en har en BMW M4 14 i blå. Så har vi en Toyota GRB rallycar. Det er også nok. Nu skal vi tage den her bane. Det kan jeg godt. Ja. Så den vej. Så skal vi... Hvornår skal vi tage det? Du er meget dårligt ved at se. Vi kan tage den, skal vi tage den omkring middag? Ja. Vi kan også tage den i evening. Ja, det ser vi tager det. Jeg tror, jeg tager... Den er faktisk... Vi tager også med. Køber begge rallycar. Aldrig. Hvis I gerne vil se flere sådan videoer, hvor I sidder og spiller her, så må I altså lige huske at like, subscribe og noget. Hvor mange likes skal den have, før vi laver en til? 20. Jeg vil lige ved drift jo. Ej, det er så træls den her ting. Selvstyr. Jeg tager styr. Det var jeg ikke. Nå, det var jeg lidt. Okay, jeg er ikke lige vant til at køre det her. Hvad sker der for mig? Der er altså andre spil, jeg er bedre til end det her. Vi skulle lave en video, hvor vi spiller Fortnite sammen. Ja.
det godt? Skal vi ikke tage den anden? Ej, nu tager vi den her, nu er vi i gang. Jeg ved ikke, hvad fuck det derovre. Det er den ikke. Du er da længere fremme end mig. Jeg er helt fucked. Der var. Kan jeg give dig op et skub? Nej. Ej, det var godt. Okay, hvis du havde blevet ved med at holde den, så var det en god en. Hvis du hellere vil have sådan. Ja, jeg går på tur nu. Ej, det er godt det her. Ej, det er simpelthen ikke kørt den her. Ej, det her, det tror jeg ikke, vi skal tage det, skal vi skal spille. Nej, Så tager vi min yndlingsbane. det skulle bedre kunne være sådan. Ja, det er det. Jeg køber ikke noget hele tiden. Hvad fanden er noget der? Ej, det var ikke godt. Hvis jeg også engang turisme, så lad mig spille. Lad mig tage den bane her. Bare lige et godt råd. Ej, det kan jo være, det er det, de plejer at være vant til. Jeg ville også være bedre, hvis det her var ret. Det er ikke selv valgt, hvad vej det ville køre. Og det gør det sådan nogle gange, og det er mega sådan awesome. Det er slet ikke lige noget. Hvad? Jamen, kan du bare tage imod? Du skal også prøve. Du kan nærmest ikke dreje. Nej, det er ikke sjovt. Du kan nærmest ikke dreje, før den vil bare vende om. Du sveder godt nok meget. Ja. Hvad? Nå, okay. Ej, det er simpelthen ikke færdigt her. Ja. Tak for, at I ville se med i den her video. Vi ses! Husk at like og subscribe.